Carlsen Kids. Bøger til små læseheste. Nå, Louis. Det er altså lidt synd for Louis, fordi han er faktisk kommet lidt til skade i dag. Han har slået sit ben, og så har vi puttet en lille bandage på. Og jeg tror ikke, det er så slemt, men måske skal vi lige et smut til lægen og kigge på det. Og det minder mig om, at der er en rigtig god bog, der handler om Totte, som går til lægen. Det kan være, at du vil være med til at læse den sammen med os. Nu skal du se her, Louis. Hvis du lige kommer det Sådan der. Ligger du godt nu? Godt. Så skal vi se, hvad der sker. Her kommer Totte hos lægen af Gunilla Volle. Totte tager tøjet af ude i venteværelset, før han skal ind til lægen. Hans mor hjælper ham. I venteværelset er der andre børn, som også skal til lægen. Og der er legetøj, Totte leger med en stor bil, som er sømmet fast til gulvet. Det bliver hurtigt Tottes tur til at komme ind. Først vejer lægen ham på en vægt. Totte vejer 16 kilo. Bagefter måler hun Totte. Totte er 102 cm høj. Lægen lægger en flad træpind på Tottes tunge og kigger ham i halsen. Hun lyser med en lommelygte, så hun bedre kan se. Lægen ser også ind i Tottes ører. Hun kilder med en lille pind under Tottes fødder, så hans ben giver et spjæt. Fine reflekser, siger lægen. Nu skal Totte hoppe. Han er god til at holde balancen. Bagefter trykker lægen Totte på maven. Totte ler højt, fordi det kilder. Se et mærkeligt apparat, lægen nu tager frem. Det hedder et stetoskop. Lægen lytter til Tottes hjerte og lunger med sit stetoskop. Totte får selv lov at prøve stetoskopet. Hans hjerte siger dunk, dunk, dunk. Lungerne siger ah. Og maven knurrer. Det er sjovt til sidst skal Totte vaccineres, så han ikke bliver smittet af farlige sygdomme. Lægen vasker det øverste af hans arm med noget, som lugter stærkt. Totte skriger, da lægen stikker sprøjten i hans arm. Totte kan ikke lide at blive stukket. Mor trøster ham. Hun siger, at det snart går over. Totte bliver glad igen, da lægen kommer med et plaster og siger, at han var dygtig. Nu er det hele overstået. Lægen skal undersøge andre børn, og der er nok flere, som skal vaccineres. Ude i venteværelset tager Totte tøjet på igen. Mor hjælper ham. Da Totte kommer hjem, får han vældig travlt. For Bamse er jo ikke blevet vaccineret mod farlige sygdomme. Han må straks til doktor Totte. Totte finder sit doktorsæt frem og ordner en sprøjte, til Bamse. Bamse skriger enormt højt. Han synes, det gør frygtelig ondt. Men dr. Totte trøster Bamse og giver ham plaster på. Og så er Bamse glad igen. Se selv. Både Bamse og Totte har været hos lægen. De er vaccineret og har fået plaster på. Nu kan de ikke blive smittet af farlige sygdomme. Og det Ja, godt. Nogle gange så hjælper det faktisk bare at få et lille plaster på. Hvad? Synes du, jeg skal have plaster på? Okay. Ej, et flot plaster. Det ligner næsten en, en sommerfugl. Så skal det bare lige tage af her. Kan du hjælpe mig med dine skarpe tænder? Sådan der. Jo til. Jo til. Jo til. Jo til. Så går det rigtig godt med mig. Ons sees